Altså, så begynder man faktisk at tænke på begravelsen. Sådan, ude i et eller andet med... Og så tænkte jeg, og der må godt nok komme mange mennesker. Fordi Karina kendte mange og med altså hendes skolekammerater og lærer. Og skal vi bare lukke hendes værelse af og sige, at det vi vil ikke have, det lukker vi af heller? Skal vi bare op og rydde op og sige til hendes storesøster, er der noget af det, du kan bruge, eller noget af det, du gerne vil have? Og vi går alle sammen bare sådan ret hurtigt i seng, og vi krammer selvfølgelig meget og holder om hinanden og snakker om det og græder over. Ja, jeg græder i hvert fald meget, det kan jeg huske. For jeg synes et eller andet sted, det var fandme der urimeligt. Hun er jo ikke engang 19 år. Familien venter nu kun på, at hospitalet ringer og fortæller, at Karina er død. Allerede et døgn senere ringer telefonen. Jeg bliver ringet op, og så får jeg at vide, og det var der ved hen om 6-7 tiden eller sådan noget, at Karina har abnorme bevægelser. Hvad sker der lige? Men Karina er ved at vågne. Og jeg sidder bare sådan. Hvad sagde du? Hun griner, hun er ved at vågne. Man kan ikke lade mig at smile, og man bliver bare sådan, at hun bliver ved at vågne. Hvordan kan hun være ved at vågne? Altså, de har jo taget alt fra hende. Respiratoren har de taget fra hende. Medicinen har de taget fra hende. Hun ligger jo bare og skulle sove ind. Og nu vågner hun. Hej, skat. Det fatter jeg. Det er jo... Karina, hun har åbenbart besluttet sig for, at hun skulle altså ikke dø nu.